Hej og velkommen til min lille videoserie med fjernvarmeserviceordning rapporter, hvordan man udfylder dem. Hvis du ikke har set min første video, så vil jeg anbefale dig at gøre det, fordi der viser jeg ligesom, hvordan man logger ind her på fjernvarmeordningens side. Og så jeg gider ikke lige at gentage mig igen. Så se den, og så kom endelig tilbage hertil. Godt, vi blev færdige med rapport 1, så vi hopper videre til rapport 2. I trykker på opret ny kunde. Og jeg trykker bare lige herover, fordi jeg har allerede oprettet dem. Så skriver jeg videorapport 2 plus dit navn, så du ligesom har styr på, det er din. Så har jeg jo så valgt igen en adresse, og hvor får jeg nu alle de her ting fra? Det gør jeg fra papiret. Jeg har fået en ny opgave, som jo så er opgave 2. Og der står jo så, hvor gammelt huset er, hvor stort det er, og hvor meget det er isoleret. Ligesom jeg gjorde i den forrige video. Og der kan man sige først og fremmest, hvad er kundens adresse? Hvad er deres telefonnummer? Hvad er deres træffetid? Hvornår kan vi møde dem? E-mailadresse, som skal gentages, da det er rigtig vigtigt, da det jo er den e-mail, ens rapport bliver sendt til. Synlig, ja tak. Interval, hvor tit kommer vi ud til kunden, det gør vi hver andet år. Så har vi kundenummer, jeg har sagt 02 i og med det rapport 2. Men der er nogle firmaer, der har sådan et rent system i, hvordan de har deres kunder. Hvad er det for et postnummer, kunden bor i? Det er Roskilde, har jeg valgt i det her tilfælde. Man kan sagtens vælge noget andet. Hvad er det for et fjernvarmeværk, man har valgt? Og ja, det her det er jo så skoleregi, så det er jo de forskellige tekniske skoler, man så at sige kan vælge i den her rapport. Men den rigtige ude i virkeligheden vil man jo selvfølgelig kunne vælge nogle forskellige fjernvarmeværker. Der er pænt mange af dem. Godt, når vi så har udfyldt det her, du kan jo lige trykke videoen på pause og så udfylde, så trykker man gem. Så ligger den der, så trykker jeg på papirerne, så står der hernede opret, det trykker I på, og jeg trykker så bare her på åben, for jeg har jo allerede fået tastet lidt ind. Vi starter benhårdt med vores papir her og kigger på, hvornår huset er fra og hvor meget det er isoleret. Og ja, vi starter jo benhårdt med at sige, at det er fra 1939, det er 89 kvadratmeter. Der er ikke udnyttet tag eller kælder. Det handler selvfølgelig om, det er opvarmet. Det er ikke nok at sætte julepynt op på toppen. Så spørger den om, hvor meget isolering vi har. Og jeg tjekker selvfølgelig bare lige op på, at jeg har skrevet de rigtige ting. Det har jeg. Og der siger vi jo så netop, at 75 i hulmursisolering og 100 i på loftet. Og så vil jeg jo så gå ind her og så sige, at mit hus det er fra 1939. Det er så der, det er 89 kvadratmeter. Det blev der ikke spurgt om. Så blev der spurgt om, hvor meget gulvisolering var der. Der var 50. Det passer med overgangen. Der var hulisolering på 75. Det er blevet bedre. Og så var der loftisolering på 100. Fordi at jeg har to ting. Nu skal jeg lige have styr på min mikrofon her. Fordi at jeg har to ting, der er blevet forbedret, så må jeg rykke en frem. Fordi det er alle tre ting, der skal være forbedret, før jeg må rykke helt frem til den grønne. Så i det her tilfælde hopper jeg en frem til den blå, som i det her tilfælde er 60. Og derfor går jeg ind her, og så vælger jeg 60 watt per kvadratmeter i varmetab. Og det er jo selvfølgelig afgørende for, hvor meget min radiator skal yde. Så går jeg herover, og så vælger jeg i det her tilfælde, at det skal være et splitanlæg. En unit, det er jo det der, hvor det hele er bygget sammen i en stor kasse, som kommer fra en producent. Hvis det var en unit, så vil jeg jo skrive en unit-nummer på den. Nu er det bare et splitanlæg, så derfor vælger jeg ikke at skrive noget. Så går jeg ned her, og så vælger jeg et direkte anlæg med brugsvandsveksler. Et system 2. Stikledningen vælger jeg skal være 10 meter. Jeg har ringet til fjernvarmeværket og spurgt, hvor lang den er, og de har så svaret det. Min isolering på rørene har jeg sagt er middel, fordi jeg siger, at de overholder reglerne i 1939. Det kan heller ikke være svært at overholde. Men jeg siger, at de overholder, hvad kravet var dengang, og derved er middel.
Hvis den er dårlig, skal den være ikke eksisterende eller ødelagt. Hvis den er middel, overholder den byggeårets regler for isolering af rør. Og hvis den skal være god, skal den overholde bygningsreglementet dags dato. Bemærkninger? Ja, det kunne være, at der var et eller andet her, hvor man siger, at isoleringen er blevet våd, eller et eller andet, der er gået i stykker. Men jeg skriver så ikke noget her. Jeg vælger selvfølgelig lige dags dato, og mens jeg laver den her video, er det den 12. Så derfor vælger jeg den. Du vælger selvfølgelig bare den dato, du er i gang med det her i. Så går jeg videre. Så skal jeg taste en masse radiatorer ind. Og det gør jeg selvfølgelig bare. Hvor har jeg alle de radiatorer fra? Jo, dem har jeg netop fra mit stykke papir her. Så jeg starter stille og roligt med at sige, at det er et radiatoranlæg, tostrengs. Så jeg vælger, at det er et tostrengs-anlæg. Jeg har ikke noget gulvvarme, så andelen af gulvvarme, eller procentdelen af gulvvarme, det er 0. Så skal jeg have en trykdifferensregulator indstillet på et tidspunkt, og den vælger jeg, at jeg gerne vil regne med, skal være på 0,1. Fjernvarmeværket i Roskilde, de leverer 65-35, og i og med, at jeg har med et direkte anlæg at gøre, så vælger jeg jo så at regne med de her 65-35. Der kan jo selvfølgelig diskuteres, om jeg burde regne med 60-30, i form af, hvis nu anlægget i fremtiden skulle blive indirekte. Men der synes jeg altså, at jeg må regne med, hvad der er, og ikke hvad der kommer. Men det kunne være en debat. Og et argument for så at regne med noget mindre. Men jeg vil trykke plus, og så vil jeg jo så at sige få sådan en fin sag her. Så vil jeg gå ind her, og i min fine papir, der står der, at det er en panelradiator. Den ser sådan der ud. Og det står jo netop der. Panelradiator. Og det er en PK22, det kommer jeg ind på, men den er 500 høj, og den er 1400 lang. Jeg skriver, at rummet er 17 kvadratmeter, så tager den de 17 og ganger med de 60 watt per kvadratmeter, og derved får den så resultatet 1020. Så skriver jeg, at radiatoren er 500 høj, og den er 1400 lang, og den har 2 paneler og 2 konvektorer. Det er derfor, det hedder en PK22. Panel, P, konvektorer, K, PK22. Så det er derfra, det kommer. Så vil jeg rigtig gerne have det her til at være termostatventiler. Og så får programmet regnet sig frem til en KV-værdi. Og min radiatorydelse er på 1000, så den yder rent faktisk for lidt. Så den har rent faktisk regnet min KV-værdi ud fra de 1000 og 8, fordi det jo netop skal regne med, eller sikre mig den bedst mulige afkøling. Så skal jeg lige se, om jeg ikke havde en radiatorventil. Det havde jeg, men det var ikke den, jeg regnede med før. Der var du. RAN Danfoss. Det må nok være den radiatorventil, der sidder med. Den har sådan et rødt følehoved, og den har netop sine forindstillinger her. Og jeg har selvfølgelig allerede glemt. Jeg havde 0,09 i KV-værdi. Så går jeg ind på den og siger 0,09. 0,08. Det er rigtig tæt på, men det er ikke... det er jo for lidt. Så kan man sætte den på 2,5 eller runde op til 3. Og så vidt jeg husker, rundede jeg op til 3. Det gjorde jeg. Men man er nødt til at runde op. Man kunne selvfølgelig have diskuteret, i det her tilfælde kunne jeg jo godt have sat den på 2,5. Da jeg kom, stod den på N. Det kan man ikke skrive, så derfor skriver jeg 8, da der ligesom er 7, og så er det næste af N. Og så trykker jeg gem, og så har jeg lavet radiator 1. Nede i radiator 2, der er i stuen, der gør jeg præcis det samme. Det der bare er lidt specielt i stuen, det er, at der sidder 2 radiatorer. Og hvor vi jo så netop kan se, at hvis jeg der kan jeg gå herover og sige, hvis der er flere ens radiatorer, så kan jeg bare trykke antallet af de radiatorer, der er, og trykke gem. Så i opgave 2, der er der 2 gange radiatorer af den samme størrelse. Og det er jo så, gør jo så rent faktisk også, at rummet yder nok, og derved bliver hvid herover.
hvor alle mine andre radiatorer er for små. Og det er jo lidt irriterende, men det må vi jo bare oplyse kunden om. Yes, du fortsætter med at taste de forskellige rum ind på samme måde, men du kan jo se her, der har jeg lavet en fejl, fordi jeg har glemt at vælge radiatorventiler, så jeg går lige ind her og siger redigere, og så vælger jeg en termostatisk ventil med forudstilling. Gem, og det gør jeg også lige på den nederste, og siger en termostatisk ventil med forudstilling. Gem. Yes. Tast radiatoren ind, tag din KV-værdi, og så find et datablad på en RAN radiatorventil for Danfoss, og lav dine forudstillinger på den. Godt. Skål. Og vi iler videre. Her har vi vores energimåler. Vi skal starte med at vælge, om det er en volumenmåler eller en energimåler. Volumenmåler, den måler kun, hvor mange kubikmeter der løber igennem, så den bruger man ikke så tit på fjernvarmen. Så vi vælger en energimål, der både kan måle fremløb, returtemperatur, delta T, flow, kubikmeter og megawatt-timer. Så trykker jeg herop for at få en dato på en måling, og der kan I se, der er jeg snydt og allerede trykket 3 gange. Nu håber jeg, at jeg kan få lov til at slette den. Det kunne jeg måske ikke. Nå, det skal vi nok tage. Jeg trykker 3 gange, og så går jeg simpelthen ind her i mit stykke papir, hvor jeg har mine målinger for 24, 25 og dagsdato. Og der kan man sige, der tager jeg min måling i 24 og taster ind kubikmeterne og megawattene. Så regner den selv de her nede, og derved får jeg en afkøling på 32. Det var jo rigtig godt, for vi vil jo rigtig gerne have en afkøling, der enten er 30 eller bedre. Så taster den næste ind, så tager den det her og minuser med det der, og får det der resultat, og laver samme beregning. Og der kan jeg så se, i 25, der har jeg fået en dårlig afkøling. Så det er jo ikke så godt. Og så her i 26, der er den så blevet endnu værre. Og det er jo så rigtig dårligt. Men det er jo så en konstatering, som vi skal rode bud på. Og jeg kunne heldigvis gemme. Udendørstemperaturen minus 12. Man vil normalt kigge udenfor, men det står i opgaven minus 12. Så det er jo dejligt. Jeg iler videre til den næste. Og der har jeg først og fremmest min reguleringsventil. Når vi snakker brugsvandsveksler, så vil min reguleringsventil rigtig tit være den her PTC-regulering, som er en trykstyring og temperaturstyring. Fordi at brugsvandsvekslere, de skal gerne reagere rigtig hurtigt, og det er termostatventiler rigtig dårlige til. Til gengæld er termostatventiler rigtig gode til at holde temperaturen på det rigtige, så det ikke bliver for varmt. Så man har altså ligesom en trykstyringsventil, der åbner hurtigt, når der kaldes på vand, og lukker også hurtigt, så vi undgår overophedning i vores brugsvandsveksler. Og så har vi en termostatventil, der sørger for, at temperaturen ikke bliver for høj. Så vi kan rigtig godt lide de her PTC-regulering, da vi netop pressure temperatur. Så vi netop sørger for, at vi lukker hurtigt, så vi ikke får overophedet vores veksler, og derved får stor kalkulering, når den bliver varm. Og vi skal sikre os, at der er 50 grader cirka til fjerneste tapsted. Så jeg tager simpelthen mit termometer, kødtermometer for eksempel, og går ud til fjerneste tapsted, smider i den varme vandstråle, måler temperaturen, og så har den stået på 3. Det var ikke nok til at få den op på 51. Så nu har jeg sat den på 4, og nu får jeg så over 50 grader. Den skal gerne ligge et sted mellem 50 og 55. Og derved har jeg sikret mit anlæg. Så der er ikke sådan et tal, at du bare altid kan sige, det er 4. Du er nødt til at simpelthen at lave en fysisk måling på fjerneste tapsted, og så aflæse, hvad der står, og så skal det være et sted mellem 50 og 55. Og ellers må du skrue op eller ned. Godt. Det næste, vi skal tjekke, det er vores gennemstrømningsvandvarmer.
Den siger, jeg var i orden, og så har jeg simpelthen startet med at måle på mit kolde brugsvand og min kolde retur. Man måler altid på de to kolde. Og derved har jeg så målt en delta T, forskelstemperatur, på 10 grader. Det er lige præcis det, man må have. Så hvis den bliver 11 grader i forskelstemperatur, så er veksleren dårlig, tilkalket eller snavset, og skal enten skiftes eller renses. Det næste, jeg kigger på, det er, hvor meget den yder. Og det gør jeg simpelthen ved at gå op på min energimåler. Jeg lukker ud til radiatorsystemet, så det ikke er med i mine beregninger. Åbner for et varmt tapsted. Eller 2, det må jeg også gerne. Eller 3 eller 4, jeg må teknisk set åbne lige så mange jeg vil. Og så skal mine veksler rigtig gerne kunne yde mere end 32,3 eller lige med. Og hvorfor 32,3? Det er da lidt skægt tal. Det er, hvad et køkkenvask og et brusearmatur vil bruge. Og det er det, man ligesom forventer kan blive brugt samtidig. Så en brugsvandsveksler i et almindeligt bolig skal kunne yde 32,3. Hvis den kan yde mere, er det fantastisk. Hvis den kan yde mindre, så har vi et problem. Og så må vi til at tjekke, om det er flowmængden, der er noget galt med, eller lignende. Det næste, vi har på de her brugsvandsveksler, det er en bypassventil. Den sidder der. En bypassventil, det er jo netop, at den sørger for, i sommerperioden, at holde stikledningen varm. Fordi det, der vil ske, det er om sommeren, når der ikke er noget varme på radiatorsystemet, så bliver min jordledning ud til fjernvarmenettet kold. Og så når jeg kommer hjem og skal i bad, så er den ledning blevet kold, og så går der lang tid før, at jeg får varmt vand ud i bruseren. Så derfor har man den her bypassventil for simpelthen at skabe et omløb, så man holder stikledningen, jordledningen, varm. Den sætter man i det her tilfælde rigtig tit på 3, og det svarer sig til 40 grader. Det kan jo godt være forskellige ventiler, så 3 kan man ikke gå med, men man skal have 40 grader i stikledningen. Det er meget fint regel. Hvis nu man havde en veksler, der ikke kunne yde 32,3, og den er helt ny, og så kunne det være, at det var fordi, man ikke fik nok flow for værket. Og det ville sådan en boosterpumpe kunne afhjælpe. Og den synes jeg så lige der. Boosterpumpe kan cirka give 10 kW mere. Så vil man simpelthen sætte den der boosterpumpe ind på brugsvandsveksleren, og så vil den cirka kunne yde 10 kW mere. Det er noget, man kunne finde på at gøre, hvis man nu bor langt ude på fjernvarmestrengen og ikke kan yde nok. Så kunne man finde på den løsning. Godt. Varmetemperaturen, ja, jeg måler jo som sagt med kødtermometer. Jeg har prøvet nogle enkelte gange, at jeg har nogle elever, der får et andet resultat hernede end deroppe. Det lyder jo lidt mærkeligt, at du står med et kødtermometer ude i en vandstråle, og så måler en temperatur. Og det så lige pludselig er noget andet end det, du har. Så de to tal skal jo gerne være ens, er jeg jo lidt ked af at sige. Godt. Tæthed, der er jeg åbenbart kommet til at skrive ikke relevant. Det er meget relevant. Vi skal selvfølgelig skrive, at den er i orden og i orden, ved mindre der selvfølgelig er utætheder på installationen. Dernæst har vi en cirkulationsledning. Det er jo, hvis der går lang tid fra, at vi får varmt vand ud til det fjerneste tapsted, hvis nu der er et langt stræk fra brugsvandsveksleren og hen til bruseren for eksempel. Det er der ikke i det her tilfælde, så derfor har jeg skrevet, at den er ikke relevant. Så har jeg min snavssamler på mit varmesystem. Der. Som jeg jo så netop har renset. Den var jo så beskidt og ikke i orden, og nu er den så blevet i orden, efter jeg har renset den. Så har jeg min trykdifferensregulator, som jeg skal stille på 1 bar, eller 0,1 bar, fordi det var det, jeg regnede med i mit radiatorsystem, og jeg ellers har regnet over mit anlæg. Returbegrænser, det er der nogle værker, der gerne vil have, f.eks. København. Det er der ikke lige her i Roskilde, så det har jeg skrevet ikke relevant til. Så har jeg mit radiatoranlæg, mit centralvarmeanlæg. Og der har jeg taget radiatorventilerne, det hvide termostathoved, eller meget tit hvidt i hvert fald, det kan jeg godt få i sort. Men der har jeg skrevet i orden, den stod på 3, og stadig i orden, den står stadig på 3, som svarer til 20 grader, som man jo tit gerne vil have i huset. Hvis nu man gerne vil leve i 21 grader, det er jo også helt i orden, man vil det. Man skal bare være opmærksom på, at din årsvarmeregning stiger cirka med 5% per grad, du hæver huset. Så
det er så fint, du gerne vil leve som et krybdyr, men du betaler altså for det, skal du bare huske. Nå, dernæst så har vi vores foranstilling af radiatorerne. Det er jo det, vi lige har lavet, så den var ikke i orden. Og så er den så blevet i orden, og så siger jeg så C-skema, og det er jo så skemaet op i anlæg, jeg refererer til. Så havde jeg min snavsamler, den var ikke i orden. Nu har jeg renset den, så nu er den blevet i orden. Så husker jeg at trykke gem, og så har vi jo så den her. Så det får du lige tastet ind. Skide godt. Jeg iler videre til den næste. Der har jeg først og fremmest min afkøling på anlægget. Så jeg er gået ind i mit forbrug og aflæst, at jeg har en afkøling på 18 grader, en årsafkøling på 18 grader, og jeg har et årsforbrug på 21 megawatt-timer. Så går jeg ind her og henter så at sige den der liste, jeg gerne vil have, der nummer 2, hvor jeg siger, at min beregnede afkøling er 18 grader, og mit forbrug, den skulle meget gerne være 30 grader. Mit forbrug er 21 megawatt, svarende til. Og hvordan fanden har jeg fundet ud af det der svarende til? Jo, vi bruger en lomregner. Så siger vi 21 megawatt. Det vil jeg rigtig gerne have i kilowatt, så jeg ganger med 1000. 1, 2, 3. Så 21.000 kilowatt. Så skal jeg starte med at minus min guf, mit graddøgnsuafhængigt forbrug, med andre ord mit brugsvand. I det her hus, der bor der 3 mennesker. Så jeg ganger med 850, det er det man regner med, at en person bruger om året på varmt brugsvand. Og jeg kan godt lide mellemregninger, så jeg siger bare lige med. Så skal jeg gange det her med normalåret, som jo så står i min opgave. Normalåret, den øverste. Og i det her tilfælde, der er normalåret 2552 lige med. Så dividerer jeg med det aktuelle år, der står lige nede under, og det er så 2988 lige med. Og så skal jeg huske at lægge min guf til igen, fordi det er jo et forbrug, jeg bruger. Og det var jo så i det her tilfælde 3 personer. Jeg glemte en parentes. Hvor går jeg en gang tilbage her? Det går der. 3 personer gange 850. Lukket parentes. Lige med. Godt. Så fik jeg jo så at sige, hvor meget ville jeg have brugt, hvis det her havde været et normalt år. Nu vil jeg jo rigtig gerne have det her watt fordelt sig ud på nogle kvadratmeter, så jeg dividerer med husets størrelse, og huset i det her tilfælde var 89 kvadratmeter stort. Lige med 205. Så går jeg tilbage til min rapport. Og skriver 205. Der er der en eller anden, der har lavet noget forkert førhen. 205. Godt. Så går jeg så op her, og det er derfor, det er så vigtigt at graddødskorrigere, fordi ellers får vi bare et mærkeligt tal. Så jeg siger, mit hus er fra 1939. Det er der. Og det er imellem 60 og 90, så går jeg hen der. Så står der 200. Så skriver jeg 200 der. Nu kan jeg jo se, at forbruget er en lille smule højere end forventet. Og det er det, der er hele ideen med det her graddøgskorrigering. Det er simpelthen at se, om forbruget passer med, hvad vi forventer, eller om det ligger over, lige med eller under. Godt. Så trykker jeg gem, og så nedenunder skriver jeg en kommentar. Da huset er af ældre dato, vil efterisolering være en god idé. Det kan jo godt være rigtigt, at huset har et forventet varmetab, men man kan jo godt sige til kunden, at det er et højt forbrug at have, så vi anbefaler, at du får det mere efterisoleret. Godt. Vi iler videre til den næste, og der trykker jeg på blyanten der for at netop at kunne skrive noget, og så skriver jeg, det varme brugsvand var lidt lavt, men er nu sat til 51 grader. Anlægget fungerer som det skal. Så det var jo dejligt. Så nedenunder her, der vil jeg rigtig gerne skrive en kommentar, så der har jeg skrevet ingen anbefalinger til forbedringer. Og det kan man jo sige. Anlægget i det her tilfælde virkede jo som det skulle. Man kan jo selvfølgelig diskutere, at brugsvandsveksleren lå lige på grænsen på, hvad den måtte, men den virkede jo.
Så man kunne måske godt sige, at ved næste syn skal du forvente udskiftning. Næste gang, varmeanlægget. Et direkte anlæg, eller et direkte fjernvarmeanlæg, er ikke det mest energimæssige nu om dage. Klimastyring vil være en stor forbedring af anlægget. Så her anbefaler vi decideret at lave deres anlæg om fra et system 1, fra et system 2 direkte, til et system for eksempel 4, som jo så vil være indirekte med blandesløjfe. Du kunne også tage et system 6, som jo så vil være indirekte med centralvarmeveksler. Som jo netop vil være noget, hvor man har klimastyring på, og derved regulerer fremløbstemperaturen efter udendørstemperaturen. Yes, radiatorventilerne var ikke forudstillet. Mange af radiatorerne yder ikke nok. Ventilerne er forudstillet nu, hvilket burde skabe en bedre afkøling. Og det er jo det, når man ikke forudstiller, så er der høj sandsynlighed for, at man får dårligere afkøling. Og det er jo et problem. Så bliver vi jo straffet af fjernvarmeværket. Eller kunden bliver. Problemet med, at radiatorerne ikke yder nok, kan måske løses ved efterisolering. Ellers skal radiatorerne købes til bedre ydelse. Ja, så man vil jo anbefale her at få efterisoleret huset endnu mere. Og så se på det derefter, om radiatorerne er nødt til at blive skiftet til nogle større. Og hvis man ikke regner med efterisolering, jamen så må man jo købe større radiatorer for at få bedre ydelse på dem. Men større radiatorer hjælper jo ikke på at du har et stort forbrug, så det vil jo være bedst at starte med at få efterisoleret. Yes, så går vi til sidst i rapporten. Alle fluebenene er hakket af, det vil sige, at jeg har udfyldt alt, hvad jeg skal. Så kan det jo så være, at jeg har skrevet noget sludder. Men jeg har i hvert fald udfyldt, som jeg skal. Så går jeg ind her i rapporten og kigger og ser, og hvor lækkert det ser ud. Det ser okay ud. Yes, det ser jo dejligt ud. Lidt hurtigt læst igennem, indrømmer jeg gerne. Og så trykker jeg indberet og luk. Ja, jeg er sikker. OK, og så går jeg tilbage til mine kunder. Og så går jeg i anden rapport. Og så trykker jeg print til Maja Sensor. Ja. Håber du kunne bruge min video. Nu fik vi da i hvert fald udfyldt et system 2 direkte med brugsvandsveksler. Held og lykke med det.